ideology says it's childish to climb trees. Yeah. I mean, and that's because we're brought up in that society where get off the wall, get down off the bench, get out of the tree, grow up. How old are you? 25. Det vi prøver nu her, det er at finde tilbage til det her barn i os selv, og så lege. Og bare lade være med at tænke over, at det har en bestemt funktion til det eller noget andet. Men at du har det kreativitet og frihed og sådan et tidsløst rum, hvor der ikke er nogen regler. Der er sådan lidt sjovt overlap mellem det, vi laver og det, I laver. Det er, at ret tit, som I kan se, så arbejder vi med den der idé om at prøve at skabe adgang til noget af det, der normalt er off limits. Altså, ideen om, at du kan gå et stykke op af et højhus. Og vi prøver selvfølgelig ligesom at planlægge os ud af det, ikke? Hvor at det, I laver, det er bare ligesom at tage tilstrækkeligt mange push-ups til, at I rent faktisk kan komme derop, selvom at arkitekterne ikke har lavet adgang. Fedt, mand. Shit, hvor hårdt. Det var fornemmelse, mand. Der er vel 4,5 meter her. Var det det? Ja. Første gang ved den første, der er det virkelig ulækkert. Det er præcis. Men så det sidste her kommer til at køre mere i flow, fordi man bliver vant til det. Ja. Og fordi man stoler på, at man godt tør lave den. Og så får man virkelig en fed fornemmelse, hvor man kører på adrenalin. Jeg tænkte slet ikke over det til sidst. Nej. Kørte bare ned og lige så var vi her bare. Der er en masse folk, der prøver på at styre, hvordan man skal bruge byen, ikke? Og tænke sig frem til, hvordan vi kan lave bygninger og arkitektur, sådan så at vi får mest ud af vores liv. Jeg synes, parkour det er det her med at insistere på at bruge hele byen som sin legeplads. Arkitektur er ligesom kunsten at skabe rammerne for menneskeliv. Men målet, arkitekturen er midlet, og målet det er selvfølgelig menneskeliv og den maksimale udfoldelse af menneskeliv. Så vi sidder nærmest bare ligesom at lave den bureaukratiske udgave. Prøve at planlægge det, hvorimod I ligesom gør det sådan guerilla-style. Altså sådan, når tingene står der, så ligesom, hvorfor skal vi ikke op på det der tag? Hvorfor skal vi ikke op på det der væg? Det er jo meget sjovt i forbindelse med sådan alle projekterne, når vi har snakket med for eksempel brandmænd. Så er det jo meget at gøre med den her flugtrute. På bjerget, der er helt klart en brandstrategi for, hvordan man flygter ned af huset. Så det er meget sjovt, at ligesom, når man har ild i røven, så skal man sgu nok nogle helt andre regler. Det er nøjt, fordi det er fuldstændig andet, fordi det er klart, når du laver noget, der er ud over det sædvanlige, så er der en masse regler, som er stillet op, hvor man ligesom antager, at man gør, som man plejer. Men så derfor så har det været ret svært at få tilladelse til det, men så er det faktisk fordi, at alle projekterne har nogle muligheder. Altså for eksempel flygte ind i din nabos have. Men der har faktisk været sådan et eskalerende ambitionsniveau, fordi man siger, med bjerget, der er det der skrå, men hvor det ligesom stadigvæk kun er, hvis huset brænder, at man rent faktisk vil begynde at bevæge sig op eller ned. Ikke? Men hvis I lige går rundt om hjørnet, så 8-tallet her er faktisk udtænkt til, at man selv på cykel eller med barnevogn, kan du faktisk spacere langs med de her kartoffelrækker. Du kan simpelthen cykle hele vejen fra stueetagen og op til penthouse.
Som arkitekt synes man, at rum er fede, og det er fedt at ligesom bevæge sig i rum, og det er klart, at det er jo altså endnu federe, når det er nogen, der virkelig kan finde ud af at bevæge sig. Projektet her, 8-tallet, har jo faktisk handlet om på en eller anden måde, altså den her idé om at udvide tilgængeligheden. Det er aldrig gået galt, så hvorfor skulle du gøre det nu? Så er vi klar. Det er en dejlig fornemmelse. Der var lige fysik derfra. Nej, så der går grænsen. Man ved, man godt kan på jorden, men når man så kommer herop, så kommer lidt mere nerver på, så tør man sgu ikke helt. Det er virkelig det, der er irriterende, at man ved, man kan gøre det stående, og så tør man ikke engang gøre det løbende. Det er træls. Parkour handler også meget om at arbejde med psyken, ikke? Og overskride de psykiske barrierer, som der er. Og det er typisk i de her situationer, hvor man virkelig kan bryde den. Og rent faktisk, jo mere tid man bruger på det her, på så højt plan, så højt op, jo mere sikker bliver man på de her omgivelser her. Ja, nu har jeg bare sådan en sejrsfølelse. Ej, det ser vanvittigt ud hernede fra. Ja, det er vildt. Seriøst, da jeg stod her før, ikke? Før jeg gik op, der tænkte jeg bare, no way. Altså, det var faktisk grund til, at jeg ikke gik mere op, fordi jeg tænkte, I går derop, og så bliver det forgæves. Og når man så står deroppe, så er det sjovt, så er det lige pludselig et helt andet perspektiv. Så ser det helt anderledes ud. Det ser så højt ud herfra. それまでがなんか自分が打ち込めるやつがなくて、毎日仕事、朝起きて仕事行ってね、帰ってきて寝て仕事、もうそれが面白くなかったんで、それでたまたまそれ見てそれにハマってこうやっていったんだけど。パルクールって競技っていうか人が作ったものだと思ってないから、例えばルールを決めてサッカーとかそうでもこういうルールを決めてとか、でもパルクールって多分原始ゲームやってたもん。俺も思うそれだからなんでこんなにハマったんだろうっていうか自分でもあんま分かんない。いえ、世界に比べると日本はやっぱそういうスポーツとかは認められてなくて、まあ、警備員からすれば、まあ、ただの危ないこと、スポーツでも何でもないし、でまあそれでいいスポットがあってもやっぱ練習してると警備員がやってきて、まあ、何してるんだと、でそれでスポットがどんどん潰れて結局はまあやりにくい環境になってる。あんま良くないループになっちゃってる。そうですね。足のこう皮が薄くなってるんですよあれとか思って
Det er også det, der er fascinerende. Den der måde, hvordan man sådan transformerer byen, ikke? Altså, fordi du kan jo ikke ændre på det rent fysisk. Du kan ikke gå hen og flytte lygtepælen, eller vende trappen om, fordi den ser sjov ud på en anden måde, men du kan ændre den måde, du sådan ser det på. Altså den måde, du bruger det på. Og i stedet for bare at reproducere de der mønstre og bevægelser, som er igennem byen, og gøre det til det eget på den måde. Nice. Man måske hen til sådan første legeplads og gynge. Var det her? Nej. Det er kæft. Ja, var det fedt. Ja, det er faktisk nogle hvor er det sjovt, vi aldrig har set det. Man kan lave ind. Det er da mega nice. Ja, var det fedt. Hvorfor? Ja, jeg skal køre andre vejer. Der er god ære på, hvis man skal hoppe. Jeg synes, det er godt, at man bruger byens rum, og jeg synes, at byens rum er til for at blive brugt. Der er ikke nogen tvivl om det der med, hvis der er meget positiv social adfærd i et byrum, så er det også tilbøjeligt til, hvad kan man sige, at tage positivt magten over byrummet. At det at få så mange mennesker ind i gaden, som har en positiv social adfærd, og i høj grad, for mig at sige, bidrager sådan noget som blandt andet parkour jo til det, fordi det giver os andre noget at kigge på. Altså der er noget at kigge på. Det er klart, når man tager ud sådan et sted som det her, så er der nogle forskellige teknikker, vi kan lave. Vi har også brugt det rigtig meget. Men vi er ved at designe vores egen park. Og det er selvfølgelig en drøm, og hvis det går i opfyldelse, så er det jo bare fedt. Så har vi et sted, vi kan træne det hele samlet. Det håber vi, at det bliver til en realitet en dag. Parkour er jo en fantastisk aktivitet
matchende noget urbant, matchende en byudtryksform og en byaktivitet, der hører den moderne by til. Og jeg tror, det er vigtigt, at det vi bruger kræfter på, det er at planlægge ikke alt det planlagte, det vi er gode til, men også skabe rum for det uplanlagte. Skating uden skateboard. Vi er nu blevet kontaktet af By og Havn med henblik på eventuelt at lave en parkourpark. Så nu sidder vi og kommer med nogle idéer og tegner lidt på hvordan man kunne lave sådan en. Hvis vi forestiller os, at vi får lavet den her park her, så er det bare vigtigt, at vi bibeholder nogle af de værdier med, at man går ud og lege, når man har lyst, og man ikke skal til at betale for det. Og det kunne bare generelt være fedt at samle stort set nogle af de fedeste spots i verden, og så bare samle den et sted, og så gøre den endnu mere funktionel, end de er. Det kunne være så fedt. Der er for eksempel den der trappe der i London, som bliver brugt helt vildt meget. Fordi hver eneste trin er så bredt, at man kan springe ud over og lave forskellige flips. Så skal du nok være til noget faldgrus eller noget sand. Vi skal stadig have asfalten, fordi hvis vi går helt væk fra asfalten, så går vi også væk fra det her urbane. Det skal være det urbane rum, så man stadig føler, at man bevæger sig i byen. Ja, bare lægge den, hvis bare lægge den tæt på hinanden. Sådan der. Så er der hul imellem. Ja, helt perfekt. Så man stadig kunne lave gennemløb igennem her. Ja. Så man laver vaults gennem her, ikke? At lave en parkourpark, det er jo ikke at bare følge nogle mål ligesom en fodboldbane. Nej. Så det er jo ligesom ud fra vores fantasi og kreativitet. Parkour er jo meget mere end bare at springe fra et sted til det andet og balancere. Og det er jo sådan set det hele, alle mulige måder, du kan bruge kroppen på. Så det er ikke en udfordring for os at hele tiden finde ud af, okay, der skal være så lidt som muligt, men det skal have så stor en funktionalitet. At den her væg, den skal også have en funktion herover til, og den skal selvfølgelig også have en funktion indadtil. Man kan sige, at vi har haft de arkitektoniske briller på, I har haft udøverens briller på. Det her, det var sådan set det, som var det første, vi ligesom stiftede bekendtskab med. Vi kendte jo ikke noget til parkour inden. Vi havde fået at vide, at parkour var noget, hvor man sprang rundt mellem nogle mure, og man brugte byens rum, og vi synes, det lød enormt fedt. Men det var vigtigt, at den blev lavet sådan, så at børn godt kunne gå ind på området, men ikke kunne komme til skade. Altså, man skulle have en vis højde, før man kunne hoppe op på de her vægge. Jeg kan huske, det har været en stor udfordring, må man sige, fordi da vi sad og tegnede den her, til at starte med skridt i forhold til det, vi er vant til ude i det urbane miljø. Det eneste, vi tænkte, det var selvfølgelig funktionalitet. Ja. Ideen med parkour er jo også, at man bruger det, som der er. Det i sig selv er jo det fede. Men at have et sted, hvor du faktisk skal træne alt på én gang, det betyder ikke, at du ikke skal træne ud i byen. Det betyder bare, at du kan faktisk tage herud og så træne alverdens ting. Det er virkelig, hvad man kan kalde at bruge byens rum her. Ikke kun byens rum, men det er bare et rigtig godt eksempel på, at man ikke behøver at bruge så meget plads, at man kan bruge de få ting, der er. Og som man kan se, så er der selvfølgelig ikke så meget plads af, det er meget begrænset for, hvor meget man kan udfolde sig. Så derfor handler det også bare om at bruge de ting, man kan. Verdensdel, hvor vejret er godt nok anderledes, og sproget er meget anderledes. Men som parkourøver, så har vi åbenbart samme sprog. Når vi ser en trappe eller en forhindring, hvor vi ser muligheder, så nævner vi bare nogle af de teknikker, som vi har. Og så er vi alle indforstået med, hvad det går ud på. Så det er jo fantastisk.
have this thought, us from the Team Geo, that when we go around in the streets, when we see the buildings, we see opportunities. Do you have it in the same way? Yeah, me too. When I see the building, I will think, oh, this I can do parkour. Yeah. So the environment, the buildings are challenging you. Yeah.有吧，因为平时可能注意不到一些栏杆啊，然后像这些有些墙啊，然后就是自从就是跑酷开始嘛，然后就是经常走到哪里，然后就一直在看，就是有墙可以爬，或者那个杆可不可以转啊，然后。当我们训练的时候啊，然后就是很多，比如说有什么不开心的事啊，都忘记了，然后就是很专注的去训练，非常开心，比较释放自己吧。然后就是怎么说呢，玩这项运动嘛，然后就是可以很放得开去展示自己啊，然后就是没有任何拘束，然后就是可能有吧，比以前好像开朗了一点，然后就是觉得跟他们很多我们队员一起玩啊，然后就是性格上面有很大的改变。Det er sikkert en blanding af grænseoverskridelser og leg. Der er nok opstået noget med at vise, at man kan overskride de grænser, som byen sætter op. Fra at have sportsgrene, som var ren kraftmanifestation, som for eksempel vægtløftning eller sådan noget, hvor det udelukkende handler om at gå imod naturen. Så virker det som om, at det i høj grad er en række sportsgrene, som handler om at gå imod kulturen. Altså gå imod det, som kulturen havde tænkt tingene til. Ikke? De grænser så blev afsat for en ny kreativitet, snarere end bare en begrænsning.
ligesom at kombinere et parkeringshus og nogle boliger. Så ligesom ved at blande dem sammen, altså vi kalder det sådan en arkitektonisk alkemi, at du kan lave guld ved at blande traditionelle ingredienser sammen, ikke? Så automatisk så bliver alle boligerne forvandlet til penthouses med huse med haver, men som også har en penthouse-udsigt. Den merværdi, der opstår bare ved at blande de to ting sammen. Og det der med at lave noget, som i virkeligheden er spekulationslejligheder og et helt almindeligt parkeringshus, som normalt bare vil være røvernøgler, at det lige pludselig bliver sådan noget særligt, fordi man har blandet det sammen. Meget det, der er sjovt ved at være den eneste pige sammen med drengene, det er tit, at de har en forestilling om, at der er ting, som jeg ikke behøver, eller som jeg ikke kan finde ud af, fordi jeg netop er en pige, ikke? Og hver eneste gang jeg så laver noget, som er vildt, eller som de ikke har regnet med, så er det bare sket at se deres reaktion. Altså, det der med at vise dem, at jeg også kan, altså. Når jeg er sammen med drengene, så sætter vi sådan vores eget lille rum op, som er svært at forklare andre, hvad det er, der egentlig foregår. Er I klar til manddomsprøven? Altså, jeg synes, det første, Hvordan ser det ud? det første det er okay, men den sidste derovre. Der er ikke noget, der er okay. Nej! Er du bange nu? Det bliver så godt at se jer ryge i vand. Prøv at tænke på, hvor koldt det er, når du ryger i, Tine. Og dig, Nanne. Så er spørgsmålet, om jeg så bliver en mand i dag, eller I bliver kvinder. Ja. Den var god, den der. Nalle, jeg tror faktisk, den var møntet på dig. Jeg er nervøs. Nej, det er jeg ikke. Det skal nok gå. Det bliver spændende at se, om, hvordan det er at være mand. Det er et fedt spot, som vi kalder for manddomsprøven i Team Gio. Det kunne være vildt fedt at bare lave precisions på de der pæle der, som man kan se. Fordi der har en god afstand. Og når man bare lige hurtigt kigger på det, så tænker man, det kan man jo sagtens, fordi afstanden er ikke særlig stor. Men når man så står der ved den første, og man kan se den første pæl, den rykker sig en lille smule på grund af vinden, så bliver man virkelig bange, altså. Nu bliver jeg altid en forsøg, så nu gør jeg det. Okay. Sådan, Tine! High five! Nej! Der er en af dem, der rykker helt. Ja. Sådan. Så kører du mig på. Sådan, Tine. Simpelthen at ryge i, så er der en ski derovre. Der er sådan også, så du ved, hvor du skal stå hen af. Er I klar? Okay. 1. Nej, jeg vil gerne have et billede af jer lige her. Okay, er I klar? Se, hvor meget vi er oppe, og skal lige 1, 2, 3, nu. Alt det, du har. Kom nu! Nej, jeg var lidt. Det er godt, Tine. Vil jeg en mand? Skal jeg tage den der? Nu har vi ikke nogen kvinder tilbage på næste udfordring. Skal jeg nakke den? Iskold.
Der skal være nogle rum i byen med plads til det uorganiserede, til det impulsive. Og jeg tror, vi skal tænke i det, når vi nu alligevel skal lave nogle trapper eller noget andet, så lad os da få det lavet sådan, at det er til at bruge til noget. Det tror jeg er en meget god filosofi at have med sig. Altså lad os lave byens rum, så det er anvendeligt til de grupper, som vi måske ikke har tænkt ind tidligere. Er du svømmende? Ja, lidt. Det er faktisk lidt svært alligevel. Den er så smal. Hvad gør vi, mens vi bygger by? Altså bruge nogle arealer, der ligger hen og ikke bliver brugt. Så inden de bliver til byggepladser, hvordan kan vi så skabe noget liv? Skabe nogle traditioner? Teste nogle aktivitetsmuligheder af? Parkourbanen er jo sådan set en del af en masse andre aktiviteter i Plug and Play Parken. Men det her er den sådan faglagte store plan. Det her, det er faktisk det, vi sidder og tegner på lige nu. Okay. I skrivende stund. Fedt. Jeg har fået en vane med, at hver gang jeg går rundt og kigger, så tænker jeg hele tiden, er der nogle muligheder der. Det kan jeg ikke lade være med.
I don't even know kind of where I'm supposed to go. I don't see the correct path. I just see where I want to go, you know? Yeah, I think there's different ways to sort of like look at everywhere you go. There's always going to be new areas. There's always construction. There's always building, remodeling. There's new technology. There's new architecture, and things are always changing, and it affects the way that we move. Yeah. He knows what I'm talking about. But the point is the fact that, you know, we're still moving, and it's still similar to everybody else in the world, because everybody else in the world has just a different playground to play on, but the fact that they're still playing makes it all worthwhile. That sort of like playing mentality is always going to be there. Anytime you do something that's creative, like that comes from not just like what has to be done or what should be done, but like what can be done, it's going to be fun because it's always going to be unique. It's always going to be personal. Absolutely. Så den danske pavillon i Shanghai. Og man kan se, i øjeblikket så ligner det sådan relativt almindelige bygninger, man ved, fordi der står alle de her rustne søjler over det hele og bærer huset. Men så snart at facaden er færdig med at være på plads, så kommer hele bygningen til faktisk at fungere som sådan en kæmpestor kassedrager. Så skal vi fjerne alle søjlerne, og så står den bare ligesom og holder sig selv som sådan en kæmpestor stålsnegl. Ved hvert projekt, der har du altid angst over, at den her gang, der sker det ikke. Altså, der er bare ikke noget særligt den her gang. Altså, vi kan sgu ikke... der kommer ikke noget. Og så ligesom, når det så sker, så den sådan en lettelse og optur over ligesom at have opdaget, hvad det her projekt kunne blive til, er super fedt. Og så må man sige, lige nu er jeg bestemt ikke skuffet. Og man kan virkelig forestille sig, at det bliver sindssygt. Og så er man bare sådan helt i stress over, man tænker på, at... Altså... Hvor sindssygt et arbejde det er at bygge et skide hus, ikke? Altså, hvor mange mennesker og hvor meget materiale og hvor meget bøvl bare for at lave et hus, ikke? Altså, det kan man godt blive sådan helt... Altså, man synes jo, det er bøvlet at lave et projekt.
men så rent faktisk er bygget. Så alle de her blå og gule hjelme, der løber rundt. Altså det er jo sådan en helt sindssygt koordineret indsats, som er fedt at opleve. Man kan helt være med at tænke, godt det ikke er mig. Er noget, vi må bruge det der? Altså, jamen, tanken mig at slippe jer løs nu. Jeg skal se, tænke mig. Det vi prøver at lægge ind i arkitekturen fra starten af, at den har flere lag end bare sådan en monofunktionalitet. Og det der væld af muligheder skaber selvfølgelig også muligheder for endnu flere ting, end vi havde forestillet os. Ikke? Det er bare sådan en måde ligesom at gøre det endnu mere mangfoldigt fra starten. Det vi arbejder med er selvfølgelig at åbne op for nogle flere muligheder. Og så er det sådan smart, hvis bygningerne og byen rummer den imødekommenhed over for det, man ikke havde forudset. Det uforudsete, det spontane, det kommende. Ikke? Rigtig hjertelig velkommen, og tusind tak, fordi I kommer. Lad os håbe, at solen den bliver ved med at skinne. Ha' en rigtig god dag, og pas godt på hinanden, alle sammen. Den er rigtig høj. Jeg vil cirka i hvert fald 6 meter. Det er noget med, at man tager det skridt for skridt, ikke? Fordi nu tog jeg den her sidste uge. Det er alligevel kun lige en meters penge mere, jo. Så... Arbejde så opad. Jeg vil lige have den. Jeg kommer helt fra Grækenland for at komme til åbningen af den her park. It's like a dream. I was thinking before 1 year ago to build something in Greece, and this is better than I ever thought. We can just stay here, chill here, eat here and train all day, and this is really great. We'd love to have something like this in Germany.
anything in the city will ever go because you have to adapt skills to the environment. But I think this is a good place to home, concentrate your skills, like get them perfected and then adjust. This park is one of the most amazing places I've ever been to, and the guys here are so lucky that they can come here every single day and just train. To that place I know, to that place I'd go if a mirror of the past never happened to show. I see you, no I don't see you, just a reflection of the rain as it settles like snow. Udvikler sig hele tiden, og det er vores opgave som arkitekter at sørge for, at livets udfoldelsesmuligheder ikke er begrænset, men at vores byer og bygninger hele tiden passer til det liv, vi gerne vil leve. Altså det med, at man viser, at man ser byrummet på en eller anden måde og sætter værdi på det på den måde. Og så det, når der er andre, der ser det og også sætter værdi på det, så bliver det endnu større. Altså det er sådan en måde at skabe sin egen identitet på. So much here for one to それがたまたま名前を付けられてっていうのがあって誰の中にもあるものでそうだから俺原始人の方がもっと上手かったんじゃないかなと思うだから原始人に勝ちたいわけよ俺は This movement is being in whatever environment you're in and it's moving through that environment in a way that you want to, you know. You don't stop playing because you grow up because you stop playing.